par centimeter, satte så hovedet på i en selvfølgelig lidt fysisk presset situation, men stensikkert ind bag ved Patrick Karlgren, og dermed altså anden score. Jo, Første med højre men det er inderside, jo og så koldt vand, det ved du godt, ikke? sådan en også score med venstrebenet, ja, så Sagtens begynder vi jo finde. altså at kunne tale om en mand, der kan lidt af det hele, trods af sine meget, meget manglede statur. Onuachu, så er han 22 år. Det er altså Det skal bare lige være lidt varmere.